Jeg er Danmarks største YouTuber. I hvert fald på vægten. Mit navn er Mathias Holst. Jeg er 26 år gammel. Har YouTube-kanalen Holst, det er mig. Okay. Og så bor jeg her på Sydhavsøerne. Jeg drømmer om at leve af at lave YouTube, og det gør jeg hver dag ved at lave videoer på nettet. Jeg har købt en hel masse de her lamper. Den er godt nok lidt gullig. Jeg elsker at lave det her. Men jeg synes, den er rigtig god. Hver evig eneste dag, hvis jeg kan på en eller anden måde lave noget med YouTube, Instagram eller Snapchat eller bare TikTok. Big array. Jeg bor på Lolland i et rimelig stort hus, og det har også gjort, at jeg har kunnet lave mit helt eget studie. På min YouTube-kanal, der laver jeg for det meste vlogs. Nu må vi se, hvordan dagen den bliver. Det sker også, at jeg laver sketches. Så efter 2 minutter af mikrobølgeovnen, så har du altså Michelin-nudler. Og så livestreamer en hel del. Hej hej, velkommen til. Bare jeg har et kamera med, jamen, så kan jeg faktisk vise hele min hverdag frem. Mange tror, at man skal være tynd og slank og se godt ud for at lave YouTube. Men jeg er jo selv en lidt større gut, og jeg kan godt lide at vise det frem og fortælle omkring, at man behøver sikkert være ligesom alle de andre, bare for at lave noget på nettet. Jeg kendte dig altid, mens du var stor. Var det lige en fedme joke, der var der? Jeg er ikke bange for at tage pis på mig selv og bruge min størrelse til min fordel. Jeg er Danmarks største YouTuber. Og for at bevise det, så skal vi ud på min badevægt og se, hvad den siger. Jeg snakker også gerne om det på min kanal. Her er den så. Det gør ondt. Gå ned. Kun én gang, tak. Jeg håber på, at jeg kan inspirere folk til at være mere åbne omkring dem, de er. Bortevæg! Målet ved at lave YouTube og være influencer, det er selvfølgelig at blive husket. Jeg vil gerne blive husket for en, som er positiv og underholdende. Man behøver sikkert være perfekt, når man står foran en kamera og laver YouTube eller Instagram. Man kan bare være sig selv. Mit navn er Holst, og vi ses!